Vi har været så meget hjemme det sidste års tid, og jeg er ved at kede mig ihjel. Men jeg har en idé til, hvad jeg kan lave. Jeg skal lave trickshots kun med ting, man kan finde i et køkken. Jeg glemte lige at sige, der er nogle af trickshotsene, der er fake. Der er nogle, der er ægte. Du skal gætte, hvad der er hvad. Tror du, den her var fake eller ægte? Prøv lige at skrive ned i kommentaren. To kast, og så ser den sådan her ud. Næsten. Den skal bare lige ind. Den er derinde i ovnen, den der, eller hvad? Tæt på. Fake eller ægte? Kommenter nu. Den her, den var fake. Gættede du det? For at fake det her trickshot, så kastede jeg teposen og skeen ud af billedet. Og samtidig så stod Anna klar med to nye til at droppe ned i koppen, så det så ud som om jeg ramte. Nemt. Okay, så er det altså tid til det sidste og det sværeste trickshot. Toast-tricket. Hvad med den her? Var den fake eller ægte? Prøv lige at skrive, hvad du tror nede i kommentaren. Ej, så skal jeg bare ikke kigge nu. Banda. Kan vi bruge det? Hvad? Har du ikke fået bare en lille smule lyst til at lave trickshots derhjemme lige nu? Så prøv lige at give videoen her et like. Og så skal du selvfølgelig trykke derovre, hvis du skal se mere nært.